jeg ser på min far nu, så genkender jeg ikke den unge mand fra min barndom. En gang far, altid far. Men hvornår stopper en musiker med at være musiker? Fra til det. Nej. Det er Dash. Jeg var en lille tjærs forkert. Skal du være med, Søren? Ja, så Hvad er en del af banen? Close up.